Der er tryk på. Er det hot as hell? Ja, vi er oppe på 10 sekunder nu. Altså, han kan ikke mere. Han går død. Man kan godt være småt ved at gå kold nu. Jeg kender også godt det der gode gamle vikingetræk med at sige, at det er for varmt. Det har brugt mange gange. Du har sat med høvlet noget mad nede. 30 sekunder. Han er alt færdig. Mikkel, hvor meget er du nået? Jeg har taget 3 bidder. Jeg nyder dameudsigten. Han er under pres. Gulasch. Skal vi lige sammenligne? Ja, man kan ikke sige, at det er få ord, der kommer fra. It's going down. 1 minut og 10 sekunder. Nu er vi til at løfte den, så vi ikke se det andet. 1 minut og 30 sekunder. Final bite. Yeah. 1 minut og 35 sekunder. 36. 37 sekunder.